Jeg har lige deltaget i en debat her på Aurora. Det har været en rigtig spændende debat omkring frivilligheden og de muligheder, der ligger i den. Det vigtigste, jeg tager med mig herfra, det er, at frivilligheden den udgør et kæmpe potentiale, men vi skal være ekstremt nænsomme i den samtale, vi har omkring frivilligheden, fordi hvis vi laver skyttegravskrig, og hvis vi positionerer sådan, at kommunen kommer og siger til civilsamfundet, I skal løse den og den opgave, så lykkes vi slet ikke i det. Civilsamfundet kan rigtig, rigtig mange ting. Fællesskaber er en kæmpe styrke i vores samfund, og vi som kommune skal udfordre os selv på, hvad det for en rolle, vi har for at hjælpe civilsamfundet og understøtte, at det rent faktisk kan ske, og samtidig lytte til de idéer, som eksisterer.